Velkommen til Hækken 9 her i Vesterhassing. En bolig med et væld af anvendelsesmuligheder. Udover at du får 143 kvadratmeter bolig, jamen så får du faktisk også 106 kvadratmeter registreret til erhverv, men som du kan bruge til lige hvad du har lyst til. Lyder det som noget for dig, så slå til allerede i dag. Vi har netop nedsat med 200.000 til en rigtig skrab pris på 1.995.000.